Hej, velkommen til biologi. I dag vil vi lave gæring. Og der tager vi 30 gram sukker. Det er cirka 30 gram. Det her er cirka 30 gram. Og så har vi taget en teskefuld gær ned i. En hel teskefuld. Og så har vi puttet 200 ml vand i. Og nu lunken vand, ja, lunken understreg. Og det er rigtig vigtigt, at vi følger følger graden. Det viser, det er en gæresprocessen. Der viser vi, hvordan vi laver alkohol. Hvor her har vi en slange på, hvor det så det CO2, der går opad. Det kører gennem slangen, og så igennem her i noget... Men I skal lige optage jer. Hvad hedder det vand Og I der? har optaget jer hypotek. Det der vand der, Jeg tror, ja. det er kalkvand mættet. Det er lidt noget stærkt noget. Og så, sådan, det skal have lov til at stå der et stykke tid. Men når man kan se, når det er sådan rigtig begyndt at virke, så begynder vandet at blive så mere mælkefarvet i det. Så det bliver mere videre i det. Det var det. Ja, og det var skide godt.